Jeg er her på Kælderi Svingård i Nordsjælland hos min bror. Og vi skal i dag udfordre Mathias Holt, en dygtig kreativ kok, som skal vise, hvad vi kan lave på Jensen Grill ude i det ekstreme. Så det glæder vi os til, at det bliver rigtig spændende. Jeg er meget spændt på, hvad du har fundet på. Ja, nu skal se. Jeg har en masse ting med her. Hvor skal vi... Hvor er de? Basterne. Om bagved her. Ja. Jeg har også lavet to kæmpe menuer klar. Nu har Mads givet mig den udfordring at prøve at lave to menuer. Jeg er spændt på, om de kan håndtere det. Jeg, normalt vil jeg sige, at jeg skal bruge helt produktionskøkken for at få det til at fungere. Her i første omgang sætter jeg bare lige alle mine varer klar, så jeg er klar til at gå i krig. Og så ellers bare fylde på grillene, og så se, hvad der sker. Jensen-grillen er en kombinationsgrill, og det er noget helt specielt, at man kan kombinere kul og gas. Man bruger gassen til at tænde op i kulden, så de er hurtigt klar, og man løber aldrig tør for varme, fordi når kulden ikke kan mere, kan man altid tænde for gassen. Og det gør, at man er fuld kontrol, når man griller. Så nu kan man lige pludselig begynde at lave gourmetmad på grillen. Perfekt. Jeg tror i hvert fald, det første, jeg vil få gjort, det er at få sat mit lam over. Herover. Det har jeg tænkt mig både at give lidt røgsmag og give en lang tilberedning, så det bliver dejligt mørt. I stedet for at lægge dem direkte over kulden, så kan jeg få dem ind over en bark her, sådan så de ikke drypper ned i grillen og begynder at brænde. Så dem tænker jeg bare at få lagt på her. Jeg tænker, at vi skal lave lidt forskellige salater ved at lave, hvor at, der kommer noget grillet på det hele, så vi får en masse ting på grillen. Så det er bare derudad. Fine havbars. Måske bare lige en skive citron med på vejen. Og så bare den fine smut ned over barkerne med kul her. Så bare ned med dem igen. 250 grader, været væk 2 sekunder. Og så har vi den op, hvad hedder det. Så det må man sige, den parerer ordre, når jeg giver dem. Det kan jeg godt lide. Fedt, sødt, surt. Det er hele pakken. Bum. Nu står den der, og den er ved at få lidt farve. Så skal den også bare have lidt at leve af herinde. Bare sådan der. Ikke for meget fikumdik. God blød. Sød mørdej, håber jeg. 350 grader, det burde være. Alt rigeligt. Bare sådan der. Og så bare lidt af det her. Hele ideen til den her grill, den er opstået, fordi jeg i mange år har været glad for at grille under åben himmel. Jeg har boet i Australien, hvor de griller hver dag, og det var helt fantastisk. Da jeg så kom hjem, så havde jeg min gasgrill og min kulgrill, og det var altid noget bøvl at starte op i kulgrillen, som jeg gerne ville. Så jeg tog min gasgrill og byggede den om til en kombinationsgrill, og det er udgangspunktet for den her. Jensen Grill. Sådan der. Mads! Prøv at se, hvor juicy det her er. Jeg kan næsten ikke lade være at blære mig bare en lille smule. Ej, hvor lækkert. Thank you.
det var slut på test. Det lød heldigvis på Mads, som om at jeg bestod min test. Gæsterne var glade, de har fået en masse mad at spise. Og jeg kan også kun sige, at grillene har også bestået. Jeg har jo gjort alt i menuen, lige fra at ryge, grille, stege, bage. Jeg har dampet, jeg har brugt varmeskufferne til at holde varme, og jeg har kogt. Jeg har prøvet at lave to menuer, som jeg selv ville have problemer med at lave hjemme i mit eget køkken. Og jeg kunne i hvert fald ikke forestille mig, at andre grille følge med. Jeg vil sige, hele dagen har jeg følt, at det var mig, der var bagud og ikke grillene. Så det må være den ultimative test bestået for Jensens grill, det vil jeg sige. Så jeg tror bare, jeg vil smutte igen.